Super, super velkommen tilbage til Tony. Vi spiller ind på Tony, som jeg lige sagde, og er med god farm, som vi skal have udryddet lige nu. Og der måde vi gøre det på, det vil bare trykke på den knap der. Så dør de langsomt. Og så skulle du forhåbentlig gerne ryge en masse god ting dernede i. Problemet er bare ind imellem, ikke? Så kan det godt komme dernede bagved her og ligge. Så det er lige en ting, jeg skal have fikset senere hen. Men ikke noget, jeg gider at fikse. Hov. Ikke noget, jeg gider at fikse. Hov. Ikke noget, jeg gider at fikse nu. Sådan. Det var bare lige den der ind. Ja, min kør. Der er stadig mere. Why? På et tidspunkt, så er jeg bange for, at de ryger. What? Oh. Den big axe, den er altså lige lovlig hurtig. Så siger jeg lige, den big axe, den er lige lovlig hurtig. Jeg mangler et skilt. Helvede. Jeg skal ud og have det skilt, der ligger ude i chesten nu. Der er plads til lidt forbedringer. Jeg kan bare sige det på den måde. Hvis jeg så bare lige fikser alle hullerne indvendigt. Så går vi herop. Ja, der er ikke mere, vi kan gøre her. Sætter skiltet. Skriver... G. Så skal vi til spawn. Næste punkt er så, at... det er fredag i dag, og lige i morgen... Ja, hver lørdag, der er det jo war. Fuck, der er many mobs, mand. Holy scheisse. Hvorfor kun lige der? Nå. Men ja, vi skal have lavet det her færdigt her, fordi... Eller det rum hernede skal vi have lavet færdigt. Mest af alt... at lige her i morgen, der kan folk bare gå ind og så tage alt det her. Og det hernede, det skal de ikke kunne tage. Det lader jeg, ikke? Så vi skal have... Jeg har bare ikke plads nogen sted. Vi skal ned og have sat det her ned. Ja, nemlig. Ja, så kan vi også snart åbne op for byen, fordi jeg gider ikke åbne op, før at mit rum hernede det er klar. Fordi sammen med det rum hernede, så vil jeg samtidig også tilbyde for alt, for alle mine medlemmer af byen, I får plads et sikkert sted. Jeg har et rum, jeg vil lave et rum i hvert fald, og det vil jeg ikke gøre, mens jeg optager. Men jeg vil lave et rum, jo, måske lagt vi. I don't know. Skal vi bare få det sagt. Jeg vil lave et rum, simpelthen også sikkert, skidesikkert under min by, somewhere. Obsidian også, helt nede ved Bedrock. En slags bank, hvor jeg vil have chester til mine medlemmer, en dobbelt chest til hver medlem. Hvor de simpelthen, hvor de kan få lov til at lade ned. Så det er i hvert fald mit første mål med byen også. Ligesom at sige tilbyde, at du kan få dine ting sikret, i hvert fald for eksempel dine værdifulde ting. Jeg er jo online det meste af tiden, så kan du kontakte mig, og så kan du få dine ting. Ikke kun jeg kan komme derned. Ikke nogen assistent eller noget. Kun mig. Så det er jo første skridt i hvert fald. Oh, dammit. Så er det jo bare... Ja, nemlig. Så er det bare at få lavet en masse plus også. Det har jeg også været i gang med i dag, faktisk. Jeg har været i gang med at få obsidian i dag, og været i gang med at få... tænkt plus, hvorfor har jeg den der på nu? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er på mig. Det er måske en, jeg kom til at tage.
Men hvad jeg ved af, så har jeg ikke nok obsidian til det her. Bare lige så I ved det. Jeg har kun 10 stack, 10 11 stack her. Og jeg skal sådan set bruge 16 stack. Og se, jeg begynder også allerede at løbe tør her. Det kan være, at når vi så lige er færdige her, vi faktisk kun mangler taget. Nej, det gør vi ikke. Se, nu er det pludselig ikke. Hvad skete der for de huller? Okay. Vi vil så gå til Home Lava. Jeg smed lige alt min mad ud. Dygtig mig. Ja, det går rimelig langsomt det her. Det ved jeg godt. Men vi sparer her, så vi lige kan få lavet det rum her nogenlunde færdigt. Nu kan begynde videre. Så jeg bare gerne fikse de huller der i væggen. Okay, den går ikke helt der nu. Så gør du nu. Se, har vi ikke snart nok til at måske kan fikse de huller der? Ej, vi skal jo så også lige have det sidste af det hele deroppe også. Må vi lige se. To, fire, fem mere. Jeg kan i hvert fald begynde at arbejde på selve chest-tingene. Sådan. Der. Det var dem. Så skal jeg så til at arbejde på ting der til nu. Vi skal jo lage gulv og så videre. Der kunne vi høre min gode farm. Den er jo lige her under spawn. Så beklager til dem, at dem der kommer ind i byen, at de måske vil lægge. Jo, der. Laver jeg. Et stack, det er jo så ikke nok. Det vil sige, at jeg skal have sat mere cobblestone over. Hvor det jo så vil betyde. Damn. Det blev det her med brugt hurtigt. Respawn. Og så skal vi jo fra snart rykke de chest der, for dem kan vi heller ikke have lige der. Det er, nej. Men det der nede skal være primært lager for mig, og så skal vi have et overflødningslager. Et andet sted. I det hernede, der kommer der en masse chest. Jeg tror jeg har en god opsætning til det. Så der kommer en masse chest hernede. Og derfor skal vi have et andet chestlager. Jeg ved ikke om det også skal være dernede. Vi skal have nemlig for eksempel cookie cane, så får vi alt for meget af. Så i stedet for måske bare smide ud, så har et overflødningslager, så vi har måske fire dobbelt chest, ikke? Vi har en nede i vores normale lager, så har vi en ekstra et andet sted, hvor vi har flere chest. Vi kan jo se, at vi har en masse tester, så vi skal have dødt og... Ja, vi skal have en masse ting. Men det næste punkt er jo faktisk, at jeg skal have clay. Jeg har ikke nogen gode hjelm, vel? Nej.
Så vi skal faktisk ud og have fundet clay. Jeg mener da ikke på noget tidspunkt, vi har fundet, har vi der? Nej, men vi har tre nok til tiste. Og så har vi en god pickaxe, ja. Og så har vi en god økse til det. Det er sandt. Jeg elsker virkelig den nye Minecraft, at man kan se, hvad man faktisk kigger på. Der. Vi så ikke lige... Bare lige så vi ikke får alt muligt andet crap. Wow, hvorfor kom han efter mig? Vi skulle faktisk i chok. Der var luft, og så ned igen. Det var fucking fede ved det her. Ja, vi skal egentlig bare have en masse clay. Helt præcist. Det skal bruges noget i mit testrum også, til at gøre det bare lidt pænere. Og det er egentlig bare det. Åh, for helvede. Men damn, der er meget clay lige her. Helt vildt. Jeg tænker måske efter det her, der kommer lidt an på, hvor meget jeg får, når jeg er færdig. Og nu, det er skide strøm der. Mange vil lige være der. Skal vi tage videre rundt, der er noget her. Så det er bare lige en indsamling og hurtig lavning. Lavning, ja. Hurtig lavning af de ting, jeg nu skal have. Og lidt længere op den her gang. Jeg synes ikke helt, vi er nok endnu. Det kan man jo ikke få for meget, men jeg skal jo bruge... Jeg skal jo bruge det til muren, så jeg skal faktisk have... Holy shit, jeg er jo langt fra nok, så. I bare fire stack af det her, det giver jo én stack brick. Man skal jo bruge flere stacks hver mur. Næste punkt, der kan man købe det i spawn. Kan man ikke de sidder og købe blokke? Ej vel. Det mener du ikke. Er det virkelig kun mad, der er hernede? Fandens tarte, mand. Det er lidt en ulempe. Så skal jeg virkelig ud og finde så meget. Der er i hvert fald sengen deroppe. Nå, det var lidt træls. Men så må jeg ud igen, når jeg ikke optager, så lige får skaffet noget. Hvor meget har jeg her? Jeg har 11 stacks. Det er ikke meget.
lige 2 sekunder. Men der er lige noget, der pisser mig i den chat der nu. Jeg håber ikke, den fucker OBS op her. Burde den ikke? Sådan, så er vi klar igen. Jeg skal lige ned og have min mad. Og der er lidt ekstra mad nu, jo. Så er vi klar igen. I regnvejr. Det er første øks. Langt fra nok, men man skal starte et sted. Ja, jamen. Vi ser en masse birketræ, det vil jeg gerne have som loft, men det kan vi ikke lave endnu. Der er ikke bare en hel masse normal træ. Og en masse birke. Så det der træ med. Så kom der lidt. Har vi nok. Lul, jeg kunne faktisk gøre det. Se. Se min. Og hvad hedder den der hedder? Hvad hedder den anden slags chest der? Har to chest, og så har du trap chest, det var det, det var. Og der skulle du bruge en trip rioter. Koster noget jern. Dammit. Det har jeg faktisk i sådan her. Så har vi et sagt trap chester. Jeg siger, det er ikke bare for sjov, det her, vi laver der noget. Det tager rimelig mange ressourcer. I er 20 kun. Nå, men så bliver det lige sådan for nu.
Så er jeg jo stoppet for nu, så tak fordi du så med, vi ses i næste episode af Tony. Hej.